der handlede om de problemer, vi kan have i dagligvarehandlen med røverier og tyverier og anden kriminalitet. Hvad kan vi gøre ved det? Er straffene tilstrækkeligt høje? Gør politiet nok for at undgå det? Er det også selv i butikkerne, der er årsag til, at vi har nogle af problemerne? Det håber jeg, at vi får en god drøftelse om her den næste halve times tid. Og I er selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Og vi har et fremragende panel her med kædedirektør Kenneth H. Petersen fra Danmarks flotteste og bedste supermarkedskæde Meny. Så har vi Mette Høgh, som er formand for, ja det måske skal blive samme tone, Danmarks bedste og flotteste fagforening for butiksansatte på HK Handel i København. Og så har vi, det må så også være Danmarks bedste og flotteste politiforbund, Claus Oxfeldt fra Politiforbundet, formand for Politiforbundet, til en drøftelse af det emne. Og jeg vil starte med indledningsvis at sige, at der vil ikke fra de samvirkende købmændens side komme til at lyde et kritisk ord omkring politiets indsats på den her front. Når vi bringer det her emne op, så er det fordi, vi ikke er sikre på, at lovgivningen, eller for den sags skyld den måde, domstolene bruger lovgivningen på, er den mest hensigtsmæssige. Men vi synes, at politiet gør en fremragende indsats, og når politiet ikke når frem i tide, så skyldes det ikke, at politifolkene ikke vil det, så skyldes det de mangel på ressourcer, som der er ingen tvivl om, dansk politi har i øjeblikket, på grund af de ekstraordinære opgaver, som politiet har, grænsekontrol, bandekriminalitet, kriminalitet i forbindelse med fodboldkampe og senest personbeskyttelse, for eksempel i forbindelse med folketingsvalget. Og jeg vil gerne bede jer om alle sammen at give vores politifolk en klapsalve for den kæmpe indsats, de gør under meget vanskelige vilkår. Så er det sagt indledningsvis, fordi jeg vil ikke have, at der skulle være nogen som helst misforståelser, når vi nu har den her debat den næste halve time til tre kvarter, at for vores side er der ikke tale om nogen form for kritik af politifolket. Så er det sagt. Og så vil jeg gerne bede dig om, Kenneth, for udgangspunktet for den her diskussion er jo blandt andet helt konkrete oplevelser, som vi har i dagligvarehandlen. Og du har desværre inden for de sidste par måneder som kædedirektør haft to butikker, en i Fredericia og en i Kalundborg, som har oplevet noget, der desværre til tider kan være lidt dagligdag i dagligvarehandlen, nemlig røverier, tyverier af en karakter, hvor det ikke bare er sjovt for købmanden, eller det, hvor det ikke er sjovt for købmanden, hvor det ikke er sjovt for personalet, og hvor vi bagefter står lidt forarvet tilbage over, hvad reaktionsmønstret er. Kenneth, vil du ikke fortælle os lidt om det? Jo tak, det vil jeg gerne. Det er jo i virkeligheden lidt underligt at skulle stå her som direktør for Meny og tale om sådan noget som det her. Normalt, når jeg er på podiet og skal fortælle om Meny, så fortæller jeg om fantastiske indkøbsoplevelser. Og her der er vi jo i den modsatte ende af spektret, må man sige. Det er rigtigt, der er et par aktuelle eksempler. Vi havde et røveri i Fredericia, et væbenrøveri. Det viste sig at være en attrap. Det har medarbejderne meget svært ved at skelne imellem lige i situationen. Hvor at jeg to dage efter det pågældende røveri kører til Fredericia for at overrække blomster til de to medarbejdere, der har været udsat for det, og kan så i øvrigt samme dag læse i avisen, at den pågældende person ikke er blevet varetægtsfængslet og blevet løsladt. Det vil sige, samtidig med at jeg skal over og yde moralsk og psykisk oprustning til to medarbejdere, der har haft en grim oplevelse, så skal de samtidig læse i avisen, at den pågældende person går rundt ude på gaden. Og så har vi lige for nylig haft et butikstyveri, som udviklede sig til et overfald på en købmand, og i virkeligheden samme historie, samtidig med at jeg tager på sygebesøg hos købmanden, så bliver gerningsmanden løsladt og kan i øvrigt bevæge sig frit rundt på gader og stræder. Og det er selvfølgelig voldsomt både for os, og det er også voldsomt for medarbejderne. Samtidig oplever vi jo, at butikstyveri har taget en drejning fra det var tidligere. Altså det her lidt i gåseøjne harmløse teenager, der lige skal prøve grænser af og stjæle en pakke tyggegummi, eller fru Jensen, der glemmer at betale for en mørbrad, der er puttet i tasken. Det er jo slet ikke det, vi taler om her. Her der taler vi om, at vi i dele af vores butiksnet oplever organiseret, bandedrevet butikstyveri,
gennemført med militærisk præcision, ofte involverende 6, 7, 8, 10, 20 på én gang, som fjerner varer af meget, meget stor værdi og store mængder, mere eller mindre uhindret ud gennem butikken. Og det er klart, det har nogle, store konsekvenser. Det har nogle konsekvenser for os, det har nogle konsekvenser for vores medarbejdere. Det er ikke behageligt at opleve hverken et decideret røveri, men heller ikke, når man bliver udsat for et bandedrevet butikstyveri. Det har en konsekvens for dem. Det har selvfølgelig også en økonomisk konsekvens for os. Altså i Meny, der vurderer vi, at det er op imod 100 millioner kroner, der bliver slæbt ud af vores butikker hver år. Og i og med, at det er meget, meget svært for os at få nogle af de penge tilbage fra de her butikstyve, jamen så går det jo fra det, vi ellers kunne have gjort. Vi kunne have ansat hundredvis af nye medarbejdere i vores butikker på de samme penge, og det ville vi meget hellere. Og så har det har en konsekvens for indkøbsoplevelsen, fordi vi har butikker, hvor at man skal have udleveret marabuschokolade op ved kassen, hvor at lågene bliver skruet af instantkaffen, for at det ikke skal blive stjålet, hvor en lang række varer er under lås og slå. Og det er det stik modsatte af den oplevelse, vi egentlig gerne vil give vores kunder. Og så tror vi også, at det har en samfundsmæssig konsekvens, fordi hvis vi begynder at bevæge os ind i en virkelighed, hvor man skal igennem tre sikkerhedssluser for at komme ind og handle i en dagligvarerbutik, så det er i hvert fald et andet butikslandskab, end det, jeg tror, de fleste ønsker. Og så tror jeg også, det tror jeg jo, at Claus ved meget mere om end mig, men jeg forestiller mig, at de bandemedlemmer, der bliver sendt ud og stjæler marabuschokolade i Meny, det er ikke dem, der er allerøverst i hierarkiet. Det er dem, der er på prøve. Det er dem, der skal bevise deres værdi. Så hvis vi på en anden måde, end vi gør i dag, kunne få stoppet dem ved kilden, så kunne det også være, at vi kunne forhindre en række unge mennesker i at komme længere ind i bandemiljøet. Tak, Kenneth. Mette Høgh, hvad er jeres oplevelse i HK, når I taler med jeres mange medlemmer, som er medarbejdere ude i vores butikker? Det er jo selvfølgelig, at som du selv siger, Kenneth, det er, at kriminaliteten er blevet hårdere. At det ikke længere bare er et simpelt butikstyveri, men at det er bander eller, skal vi sige, udlandske bander, der også kommer. Og nu kan jeg overdrive lidt og sige, tømme butikkerne. Og det føler man er utrolig ubehageligt. Og det er også utrolig ubehageligt for det første, at man kan stå ansigt til ansigt med pågældende den ene dag, og faktisk også den anden dag, når man er fri. At der ikke kommer den hjælp, når man står i denne her situation, det er et problem. Og vi anbefaler jo alle vores medlemmer, at de skal simpelthen bare udlevere alt, hvad de overhovedet kan. De skal overhovedet ikke forholde sig til situationen, andet end at gøre det, der bliver sagt. Fordi at som det er i dag, så ved vi simpelthen ikke, hvor det lander henne, hvis man først siger fra. Og desværre har vi jo nogle medarbejdere, der gerne vil være helte, og det skal de ikke være. Fordi det er ganske forfærdeligt, det de kan blive udsat for. Og vi har jo i Region Hovedstaden, altså der må vi sige, at hvis vi kigger på tallene fra 18, så selvom du lige har oplyst om nogle hændelser fra Jylland, jamen så er det jo i Region Hovedstaden, at halvdelen af de hændelser, der er sket, sker. Og det er trist. Det er en meget, meget trist udvikling. Og det værste er jo, at der er nogle af mine medlemmer, der får ar på sjælen, altså resten af deres dage. Og jeg har selv været tilskuer, hvis man kan sige det sådan, kunde til et væbnet røveri med en tabt person, og se den pågældende kassemedarbejder, altså se hendes ansigt, og vi andre vil frøs stå stille der, hvor du står. Altså det var så ubehageligt, og selv ved ventetiden, jeg beklager, men ventetiden, det er ikke en kritik af politiet, men ventetid på politiet. Nej, hvor den føles lang. Altså, jeg tør slet ikke at tænke på, at jeg var hende, og tårerne, de trillede med. Ja, det ønsker jeg ikke for nogen, og det synes jeg, vi skal have fokus på. Ja, tak Mette. Claus, vi hører jo ofte fra købmænd, og vi hører fra medarbejdere, at den der ventetid, inden at dine kollegaer har mulighed for at nå frem, at det i sig selv er meget psykisk belastende. Og vi hører jo også ofte fra politifolk, at vi er ekstremt kede af, at vi ikke har mulighed for at komme før, for vi ved det godt, og det er samtidig med til at vanskeliggøre muligheden for overhovedet at opklare et
tyverier, eller få fat på den røver, der har været. Hvordan oplever I det som politifolk? Jamen, jeg vil starte, jeg skal nok svare på det, John, men allerførst så vil jeg også sige tak for den flotte introduktion. Det er jeg rigtig glad for, og det er jeg glad for på vegne af alle mine kolleger og medlemmer. Der er ikke noget, der gør mere ondt på politifolk, og det ved jeg, I ved, end at de her mange sager, som man kunne have opklaret, desværre ikke bliver opklaret, fordi man ikke har typisk ressourcerne til det. Så vil jeg bare lige også kommentere på noget af det, som Kenneth og Mette har sagt. Jeg vil bare sige, at jeg tilslutter mig det hele. Altså, det er katastrofe, at man kan tage en for et røveri, og så får han lov at gå dagen efter. Det er sgu ikke mindre en katastrofe. Og det er krænkende for vores allesammens retsbevidsthed i et retssamfund som det danske. Det er simpelthen ikke godt nok, og det skal simpelthen have en konsekvens fremadrettet. Det vil jeg gerne gøre mig til talsmand for, fordi for mig at se, så virker det lidt som om noget af det, vi havde tidligere, nemlig bankrøverier. Det findes jo ikke mere, og det tyder jo på, at bankrøverier er på rykke over i butikkerne. Og vi ved også godt af erfaring, at som Mette også lige står og siger, man har ar på sjælen resten af livet. Og derfor er det så desillusionerende for os alle sammen at konstatere, at man stort set bare kan tømme butikkerne. Og de er jo iskolde. Altså det ved I jo alt om. Det er jo ikke engang noget, man prøver at skjule, at man går ind og laver tyveri-røveri. Man gør det simpelthen helt åbent. Og så vil jeg også bare gerne slå en hvilken som helst pæl igennem. Jeg ved godt, straffen er en smule hårdere, hvis det er et skarpladt våben. Men oplevelsen er nøjagtigt den samme, når man har en attrap. Så jeg bare sige, jeg synes, vi skal gøre meget mere i forhold til både det præventive og det forebyggende. Og for mig er det præventive og forebyggende også, at man bliver straffet første gang. Jeg skal på ingen måde holde hånden over de kriminelle, men nogle gange så er det altså sådan, at de forstår ikke, at jeg bliver taget på færds gerning, får lov at gå. Jamen så er det vel straffen, at jeg fik lige fortalt, at det her bør jeg ikke gøre. Men det er altså, jeg har selv arbejdet for mange år siden, det er jo 12 nogle dage siden, jeg har lavet almindelig politiarbejde, men arbejdet på Vesterbro, og det var det, vi hørte fra de hærdede kriminelle. Det var det der med, at de forstod ikke, at de fik det ene tiltalefrafald efter det andet, eller de fik en betinget dom. Nej, de ville meget hellere have haft en konsekvens fra starten. Fordi begynder vi at smide dem et halvt år i fængsel, jamen så er de tabt for samfundet, for at sige det lige ud, i hvert fald i mange tilfælde. Så jeg så meget gerne, og jeg vil meget gerne også prøve at påvirke Christiansborg i, det er vigtigt, at man med det samme sørger for, at det får en konsekvens for de her gerningsmænd. Og så vil jeg bare lige også lige som det sidste lige sige, i forhold til det Mette sagde, det er så rigtigt, som det overhovedet, det kan ikke siges mere tydeligt, gør som der bliver sagt. Og det er jeg også glad for at høre, at det er anbefaling. Man skal simpelthen ikke på ingen måde stille sig op mod sådan en gerningsmand. Det er det simpelthen ikke værd. Så det vil være min endelige bemærkning. Tak. Jeg vil sige på DSK's vegne, at hvis der er noget, vi på den her front ønsker, så er det præcis, at når vi har en situation som i Fredericia, vi har en situation som i Kalundborg, hvor man pågriber en, der enten har lavet voldeligt overfald, eller har lavet et væbnet røveri, uanset om det er en attrap, eller det er et ægte våben, at så kan det ikke være rigtigt, at den pågældende efter afhøring osv. slippes løs, og at personalet fra de pågældende butikker kan møde pågældende forbrydere ude på gaden få timer efter. Der må det være sådan, at uanset om straffen står til 2 måneder, eller 4 måneder, eller 6 måneder, eller 8 måneder, at så bliver den pågældende sat i fængsel måske 14 dage, at den pågældende så kommer ud, dommen kommer efter 4-5 måneder, og så kommer den pågældende ind og sidde måske 3 måneder derefter. Men det er enormt krænkende for retsfølelsen, at man kan møde forbryderen få timer efter. Der må det altså være muligt at bure de pågældende inde i et par uger. Alene også bare med det formål at sende et signal, ikke bare til forbryderne, men sende til resten af offentligheden om, at det her fik en umiddelbar konsekvens. Så Claus, kan vi arbejde sammen om det i forhold til Christiansborg, så vil det være rigtig dejligt. Jamen, det vil jeg gerne kvittere for. Altså, jeg mener jo, altså det, der virker allermest, altså med mine mange års arbejde i dansk politi, det er jo det præventive og det forebyggende. Og jeg mener virkelig, det at straffe første gang, det er også præventivt og forebyggende. Fordi det er så svært, jeg har allerede sagt det, men det er så svært
for gerningsmænd at forstå, især hvis man ikke er ret gammel, at det her, eller udlænding for den sags skyld, jamen er det sådan, det er i Danmark? Og det er man simpelthen nødt til i gåsehøjne at hjælpe dem med. Og det er ikke sikkert, at de skal i fængsel. Det kunne godt være, at det er noget samfundstjeneste. Det kunne være stort set hvad som helst, som jeg ser det. Men jeg tror virkelig, vi gør dem en bjørnetjeneste ved, at vi lader dem gå og tror, at okay, de fik en advarsel. Jamen den advarsel er de, jeg skulle til at sige, nærmest ligeglade med. Og det vil jeg rigtig gerne være med til, at, sammen med jer, og forsøge at påvirke Christiansborg om. Fordi det er jo, som er interessant for os, det er jo, at kriminaliteten er dalende, og vi kan bruge den nødvendige tid på det, der er nødvendigt. Det er det her også, det ved jeg godt, men det er jo gået helt ud af kontrol, det er jeg helt med på. Altså når man kan se de her TV2-udsendelser, det tror jeg var skræmmende. Det var skræmmende selv for mig, at det var så tydeligt, at man simpelthen går ind ved højlys dag og tømmer butikker fuldstændig uden at kny. Altså går ud og prøver ikke at skjule, at man faktisk laver de her tyverier eller røverier. Fordi det nærmer sig jo allerede røveri, hvis man ved sin blotte tilstedeværelse, uden man har nogen våben, men man signalerer, I kan bare prøve at komme til mig, så skal jeg nok klare den her situation. Mette Høgh, er det noget, vi kan få HK med også på? Jamen, det er der overhovedet ingen tvivl om, fordi vi er jo selvfølgelig interesserede i, at vores medlemmer er på sikre arbejdspladser. Og det får mig lige nu af til den der TV2-udsendelse, men vores medlemmer fortæller jo, at i dag kommer der jo bander ind, der tager varerne og vinker til kameraet. Altså fuldstændig overlegen. Her er jeg. Tak. Hej. Og jeg må bare sige, at den frustration, den afmagt, den er ikke behagelig. Så ja, vi ønsker et fælles samarbejde om at få lavet nogle sikre butikker. Det synes jeg lyder fantastisk, og jeg kan bekræfte, vi får mange venlige hilsner på de der overvågningskameraer. Vi har også set eksempler på, at tyvene ikke alene tager varerne, men faktisk også tager udstillingsmaterialet med. Så det er der også tid til at gøre. Og det er fuldstændig rigtigt. Vores instruks til købmænd og medarbejdere, det er overhovedet ikke at gribe ind. Lad sagen gå sin gang. Nu er de fleste købmænd har en lidt anden statur end mig. Og jeg kan godt forstå købmænd. Vi ved jo, at cirka 2/3 af de her butikstyverier, de bliver slet ikke anmeldt. Fordi det er en meget, meget langsommelig proces og en meget krævende proces for en købmand at få noget som helst af det tilbage. Så nogle gange kan man godt forstå, at deres frustration betyder, at de griber ind. Og det er jo en af de ting, vi også godt kunne tænke os, man kiggede på. Det var, at man hjalp købmændene lidt i de her situationer. Det er en meget langsommelig, bureaukratisk proces. Ofte så bliver den økonomiske del af butikstyveriet bliver sendt over til et civilt søgsmål. Så skal en købmand have fat i en advokat. Nogle gange skal købmanden oven i købet selv betale politiet for at transportere den pågældende gerningsmand fra sin bopæl og ind i fogedretten, fordi det har de som regel ikke råd til selv. Så det er en helt urimelig sagsbehandlingsproces, der er for købmænd. Så jeg plejer at sige, at de bliver pisket med skorpioner. Fordi for det første så får de den her meget ubehagelige oplevelse for deres medarbejdere. De får fjernet værdier fra butikken. Og hvis de er rigtig heldige, så kan de ovenikøbet gå rundt om hjørnet til en kiosk lidt længere ned ad gaden, og så se, at deres varer bliver solgt til halvdelen af deres indkøbspris. Så der er altså også behov for, udover selvfølgelig at blive enige om de her grove røverier, skal der slås hårdt ned på, men vi har altså også behov for en langt større konsekvens, når vi snakker butikstyveri. Ja, men det jeg bare lige markerede for, det var Kenneth siger, og det har jeg også fuld forståelse for, at man ikke gør, altså ikke altid anmelder de her tyverier. Der vil jeg bare gerne appellere til, at man gør det. Altså, og jeg ved godt, det er op ad bakke og være dybt frustrerende at sidde og bruge tid på noget, som man egentlig nok godt ved, at der ikke rigtig sker noget ved. Men man kunne gøre, jeg kan huske, vi har talt om det tidligere, John. Jeg ved, man i Sverige har sådan en måned om året, tror jeg det er, hvor de samvirkende købmænd, eller hvad det nu hedder i Sverige, anmelder alt. Altså, og det kunne jo være anskuelighedsundervisning, også for Christiansborg. Fordi nogle gange, altså det, at det ikke bliver anmeldt, jamen det, der gør vi så Christiansborg en bjørnetjeneste. Fordi så kan man nedtone det her, men hvis man virkelig får bekræftet, at hvad ved jeg, i februar måned og i september, fordi så kan man sige, at det er 2 uger hen i måneden, der er det så meget, der faktisk er begået af tyverier og røverier i butikker. Der er ingen tvivl om, at der er et såkaldt mørketal af tyverier og noget grænsende også til røverier, som ikke bliver anmeldt. Desværre er det sådan. Og jeg er helt enig med Claus, altså alt skal anmeldes, fordi hvis vi ikke gør det, så får vi aldrig det reelle problem på bordet. Aldrig nogensinde. Og så vil der være nogen, der siger, men vi kan jo se, at det er faldende. Og det viser alle statistikker jo, at det er faldende. Og er det reelt det? Er det reelt det? Nej, nu står jeg ryster på hovedet, men når jeg kigger på tallet tilbage, så er det jo rent faktisk faldet.
Og det er jo det, som man på Christiansborg vil sidde og kigge på. Det er, at tallene er faldet. Så hvis I ikke anmelder det, så er det bare ekstra opbevaret. Er der mere, vi kan gøre? Da vi stod og talte sammen lidt før, Claus, så sagde du, at vi er fuldstændig enige om hårdere straffe, vi er enige om, at der skal anmeldes osv. Og så siger du, at I kunne måske også en gang imellem være lidt mindre aggressive i jeres salg. I stiller måske varerne lidt langt ud på torvet en gang imellem, så det er lidt for fristende. Kunne du ikke prøve at udbygge den lidt? Jo, men altså, for eksempel de der TV2-udsendelser, det skal ikke være det, vi tager afsæt i, men ikke, altså, der synes jeg, at når der er stille nogle udstillinger og nogle varer op uden for butikken, altså uden for indgangsdøren, så er det måske at friste svage sjæle lidt for meget. Og det ved jeg godt, det mister man nok noget omsætning ved, det tror jeg, man gør på den lange bane, men det tror jeg bare er nødvendigt, indtil vi får lavet ordnet forhold i forhold til det her. Fordi jeg ved jo for eksempel sådan noget med barbergrej og sådan noget, som er forholdsvis dyrt. Jamen det er låst inden op ved kassen. Det skal man måske spekulere lidt mere i. Det tror jeg simpelthen er helt nødvendigt, hvis man i hvert fald indtil vi forhåbentlig får lukket ned for hele det her vandet, som I oplever, som jo nærmest gør, at I ikke har en rentabel forretning. Det er helt klart. Kenneth, nu vil jeg lige sige til forsamlingen, at hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål, så ræk en hånd i vejret, så tager vi dem. Men jeg vil lige da Kenneth svare på, frister vi lidt for meget af de svage sjæle? Jamen altså, i dagligvarehandlen, og ikke mindst i menu, der er vi jo toptrænet i at friste alle over evne. Det er jo det, vi lever af. Og vi har sådan set ikke rigtig noget imod at friste vores kunder. Det tror vi også, at kunderne har en forventning om, når de går ind i vores butikker, at det er den oplevelse, man skal have. Men Claus har da fuldstændig ret. Vi skal jo tænke os om, og det gør vi jo også på langt de fleste områder. Jeg tror da også, der er butikker, som ligger i specielt belastede områder. Der skal man være opmærksom på, hvad man stiller udenfor. Det har du fuldstændig ret. Selvfølgelig. Kan jeg kommentere det, John? Ja, det må du godt, og så tager vi. Vi har jo oplevet sidste sommer, at jeg tror faktisk, det var en af Coops butikker på Nørrebro, der valgte at reducere åbningstiden og lukke kl. 18, fordi de simpelthen ikke kunne styre det efter kl. 18. Og det er jo trist at skulle komme dertil, men i hvert fald var det for at beskytte de medarbejdere, som var i butikken. Derudover har man også gjort det, ligesom man gør i Jylland, at man ansætter nogen fra lokalområdet, som har en vis position, som så gør, at der i hvert fald måske ikke ligefrem den organiserede bandekriminalitet, men den også hårde kriminalitet, at den holder sig væk. Og jeg ved godt, så går de bare ned et andet sted, men det er nogle af de ting, som man også kan kigge på. Jeg er enig i, at medarbejdernes sikkerhed er det absolut vigtigste, og at vi skal tænke os om. I det øjeblik, vi begynder at indrette vores åbningstider efter 20 knægte, så synes jeg, vi er ude på et skråplan. Ja, vi er ude på et skråplan, men jeg forstår godt de kæder, der kan være frustrerede, hvor man ikke kan finde en anden løsning. Og at jeg må bare have respekt for, når man gør det, også set ud fra et medarbejdersynspunkt, at sige, det kan vi ikke. Vi kan ikke sikre deres sikkerhed. Ja, vi har et spørgsmål her. Ja, tak for det, John. Lars Alexander Borg i Dansk Erhverv. Først og fremmest vil jeg godt takke DSK for at sætte et meget vigtigt emne på dagsordenen. Når vi nu taler de her meget organiserede kriminalitet, altså hvor vi ser tyvebander, der kører direkte ind på parkeringsarealer, fylder bilerne med varer fra butikken og går fuldstændig umaskeret, så vil jeg godt sige, at jeg er fuldstændig enig i, at vi har et ressourceproblem hos politiet. Men vi synes, det er ekstremt ærgerligt, at vi her i sommer har set flere byggemarkeder, der er blevet tømt af varer, hvor man har videooptagelser af de pågældende personer, nummerplader på bilerne. Og når vi så retter henvendelse til politiet, så siger man, det har vi ikke tid til at rykke på, fordi vi har nogle andre prioriteringer. I min verden, der vil det jo være sådan, at det her medfører jo bare, at de går hen et andet sted og laver præcis det samme nummer. Så i stedet for, at vi får to politisager, så har vi pludselig 10. Derfor synes jeg, at en gang imellem, så burde man måske hos politiet sige, det kan godt være, at vi ikke har ressourcer på den lange bane, men nu tager vi lige 14 dage, hvor vi kører på alt butikstyveri, så får vi nogle præventive indsats ind og får stoppet nogle af de bander. Det er ærgerligt, at man lægger sig ind under manglende ressourcer hver gang. Ja, inden Claus, at du kommenterer på det, så vil jeg sige, at Rigspolitiet havde vi gerne haft med her i dag, men på grund af den parlamentariske situation, så fik vi et afbud. Derfra. Vi har nogle klare tilkendegivelser fra Rigspolitiet, og der har igennem de seneste måneder været fra Justitsministerens side
og ned igennem systemet lavet en ekstraordinær indsats. Jeg tror, det er 14 steder i Danmark, hvor man har taget områder ud, hvor der specielt har været meget kriminalitet i forhold til butikkerne, og hvor man har lavet koordinerede kontroller, hvor både fødevarekontrol, hvor politi, hvor skattemyndigheder osv. sammen har prøvet at stresse nogle områder. Og det er faktisk nogle af de anbefalinger, vi kom med, da vi for et par år siden gik i gang med det projekt, vi kaldte Tryg Butik, og hvor vi har appelleret til, at der blev gjort en større indsats, og den gøres faktisk i øjeblikket. Det skal vi anerkende. Claus? Jamen, jeg vil bare bakke op om spørgeren, fordi jeg mener faktisk, det kunne være ret interessant, at gerningsmænd finder ud af, at det her er et område, som politiet måske som udgangspunkt ikke rigtig prioriterer. Jamen, så spekulerer de jo i det. Altså, selv at kunne pivare, ved vi jo, at rocker-bande-grupperinger excellerer i, fordi det ved de godt, det er nok ikke politiets højst prioriterede område. Jeg gør mig tit til talsmand for at sige, at der bør være specielle områder, som vi så prioriterer, for eksempel i en måned. Altså indtil vi er op på niveau, som jeg har en klar forhåbning og forventning om, at vi på et tidspunkt har et politi, hvor tingene hænger nogenlunde sammen. Vi kommer aldrig til at opklare al kriminalitet i Danmark, men at ressourcerne hænger lidt bedre sammen. Så indtil det tidspunkt vil jeg helt bakke op om synspunktet. Så kan man sige, at i den måned, jamen der har vi massiv fokus på butikstyverier, skråstreg røverier, og så er det det, der bliver prioriteret over ret meget andet. Og det synes jeg kunne give god mening. Et spørgsmål hernede. Ja, dog, jeg hedder Claus Kær. Jeg har tre spørgsmål, eller måske nogle vinkler, jeg godt kunne tænke mig at få belyst. Sådan helt generelt, det er nok Claus Oksøen, der kan svare på det. Hvorfor undersøger man ikke? Hvordan takler man problemerne i andre lande, vores nabolande? Hvordan er ressourcefordelingen i andre lande? Og hvorfor lærer vi ikke de gode tiltag, som vi kan lære for eksempel fra Tyskland eller Sverige? Det hører man aldrig noget om. Så snakker Claus Oksøen både om varetægtsfængsling og tiltalefrafald, og det er jo ikke det samme. Altså, hvorfor giver man det? Det er jo politiet, der giver tiltale frafald, og det er jo politiet, der beslutter, den sag gør vi ikke mere ved, hvorimod varetægtsfængsel. Det kræver en dommer. Hvorfor politiet overhovedet benytter sig af tiltale frafald i de her sager? Og det sidste spørgsmål til Claus Oksfeldt, det er, og det har vi jo hørt Claus Oksfeldt sige mange gange, at borgerne skal holde sig fra det her. Men hvad med civile anholdelser? Hvorfor, når politiet nu ikke har ressourcerne til at komme til stede, hvorfor altså vagtpersonale og andre kunder osv., hvis man kan se 20 lige bevægelser, vi har set det i de her dokumentarudsendelser af fjernsyn, hvor de bare fjerner varerne, hvorfor er der ikke nogen, der sørger for, at der kan ske civile anholdelser? Jeg har hørt om en, der blev anholdt civil. Han blev kørt på politistationen. Hvem fik straffen for ulovlig frihedsberøvelse? Det blev ham, der foretog den civile anholdelse. Vi har jo et begreb, der hedder civile anholdelser. Hvorfor accepterer man ikke det her i Danmark, når politiet ikke har ressourcerne til at komme? Claus? Jamen altså, jeg havde faktisk en debat i går med blandt andet borgmesteren i Gentofte, som jo vil indføre nogle private vagtværn. Jeg vil bare sige meget kort, uden at det skal være et langt juridisk skoleridt. Det er ikke så lige til, som man nogle gange tror i forhold til civile anholdelser. Der er jo en grund til, at vi på politiskolen har strafferet og bliver undervist i nødværge, nødret, selvtægt, hvornår der taler om vold osv. Det er en svær ting at have med at gøre, og lige pludselig står man, som du selv lige påpeger, så står man i en situation, hvor du er den sigtede, fordi du har gjort noget, som man måske ikke 100% kan stå inde for, eller i hvert fald en domstol vil kigge positivt på. Forstå på den måde, at man kan blive straffet for det. Så det er en bekymring, vi har, og vi hører jo også her, blandt andet fra Kenneth, og fra Mette, at det bliver mere og mere voldsomme gerningsmænd. Altså det, appellen er, at det er altså svært. Vi opfordrer også vores kolleger, altså vores politifolk til, at når de er fri, så skal I holde fri, så skal I observere og ringe, men I skal som udgangspunkt ikke foretage en anholdelse. For det er svært, når man ikke har stav, pistol, håndjern, peberspray og ikke mindst en politiradio, så man kan få noget hjælp. Det er altså ikke så lige til, som vi vil gøre det til. Men jeg synes, der var nogle sjove ting i går, som man måske kunne overveje. Det stod jeg lige og tænkte på lige før, nemlig. Det, de blandt andet overvejer i Gentofte, det er i forhold til indbrud, at de er dybt frustrerede, at de gerne vil have gjort noget ved. Så vil de formentlig
tildele nogle megafoner til, og det lyder helt vildt, men nogle megafoner til nogle af de her vægtere, som så skal gå rundt, og så råbe højt ind i dem. Man behøver ikke råbe højt tale ind i dem, så alle kan høre, nu er der altså ved at ske et eller andet. Man kunne godt tænke utraditionelt i forhold til nogle forskellige tiltag, og det kunne måske være en interessant vej at gå. Jeg ved det ikke, altså indtil man som sagt får normale tilstand. Og så i forhold til udlandet, jamen altså, der er tæt samarbejde med udenlandske politikorps i, hvad kan man gøre og lære hinanden i forskellige sammenhæng, men problemet er, at de står lidt i samme situation i forhold til tyveri også. Og så er det altså, og det ved jeg godt, lyder som en klagesang, men så er det altså sådan, at dansk politi er det tredje, eller det land i Europa med tredje færrest politifolk per 1000 indbyggere, og det har jo en eller anden konsekvens i forhold til prioritering af opgaver. Kenneth, skal vi have udstyret købmændene med nogle megafoner? Jeg er lidt bekymret for, at det vil skræmme nogle af vores kunder, hvis vi begynder at gå og råbe i dem. Og i det hele taget vil jeg nok være lidt ked af et butikslandskab. Det at handle dagligvarer i et butik skulle helst være en god oplevelse, en rar oplevelse, en hyggelig oplevelse. Og derfor så tanken om private vagtværn og civile anholdelser osv., jeg synes ikke, det hører hjemme i et indkøbsmiljø. Og jeg synes også, det vil stride lidt imod den instruks, som vi talte om før. Vi giver vores købmænd og vores medarbejdere om, at de skal ikke bringe deres liv og lemmer i fare ved at gribe ind der. Jeg vil sige, i forhold til udlandet og ressourcerne, så tror jeg vel også, vi er enige om, at de ressourcer, man hidtil har brugt på butikstyverier, hvor vi jo gennem mange år har haft et forbindeligt samarbejde med politiet, når der i ny og næ har været en butikstyv i vores butikker, det har fungeret fuldstændig upåklageligt. Vi er jo blevet overhalet af udviklingen. Det er jo en helt anden form for butikstyve, der er på spil, og det kræver en helt anden prioritering og nogle helt andre ressourcer. Nu kan jeg se, at der er nogen, eller høre, at der er nogen, der prøver at stjæle lidt opmærksomhed for os. Det er formentlig ikke en kriminel handling her på folkemødet. Men jeg vil høre, er der andre spørgsmål fra jer, der sidder og lytter til? Det er ikke tilfælde. Så vil jeg spørge, er der andre ting, vi kan gøre? Nu er vi lidt fremme det der med, at du siger, at vi skal måske være lidt mere påpasselige med, hvad det er for nogle varer, vi stiller frem. Men er der andre ting, som du som politimand synes, vi kunne gøre i butikkerne for, at det her ikke udvikler sig yderligere? Nej, men ikke andet end at mange gange få beskrevet meget tydeligt, hvordan det her butiksteori er foregået. Sådan så, altså, det er jo for at sige lige ud, altså jo mere enkelt og jo hurtigere vi kan sagsbehandle, jo større sandsynlighed er der også for, at vi kan få gjort noget ved det. Altså, så der ikke kræver en hel masse efterforskning, at man har fået lukket de fleste ender i forhold til eventuelle vidner, sikre sig, at man har passeret kasselinjen, at man ikke, altså, de der helt traditionelle ting, som vi kender alt til, og få dem tydeligt beskrevet i den rapport, der bliver indgivet til politiet, det vil selvfølgelig gøre arbejdet lettere for os. Og så meget gerne, det skal der ikke lægge skjul på, har I nogle idéer til, at det her det er noget, der bliver afsat forskellige steder, eller så koordineret i forhold til bander, jamen så er det jo også lige pludselig lidt mere interessant, uden det må misforstås, men lidt mere interessant for politiet, at vi kan få fat i nogle store bagmænd, som virkelig tjener rigtig, rigtig mange penge på det her. Mette? Jamen, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal tilføje ekstra, fordi at det er jo sådan, at jeg tænker, at jeg er også formand for BFA'et Handel, og det er branchens arbejdsmiljøudvalg, kan man kalde det for. Og jeg har da tænkt, det kunne da godt være, at vi skulle prøve som brancheudvalg at tage fat i Rigspolitiet og høre, om vi kunne mødes en gang om året, og høre, hvordan ser det egentlig ud? Kan vi lave noget andet materiale til, hvordan man kan instruere medarbejderne i at have den gode observation i forhold til den, der har været uheldigt på besøg i butikken? Det kunne da godt være. Jeg ved, at Rigspolitiet i dag er kommet ud med en plakat, som jeg måske er lidt bekymret for, fordi det er sådan. Det er en, de anbefaler, at man hænger i baglokalet, at man skal vurdere, om det er et simpelt butikstyveri, eller om det er sådan lidt mere organiseret, om det er et røveri, om man skal ringe 114 eller 112. Og der tænker jeg bare, at rigtig mange af mine medlemmer, der er på arbejdet i de timer, hvor vi ser det om aftenen, det var for mange valg for mange af dem, når man forvejen er i en stresset situation, når man skal hen og følge plakaten, er det nej, ja, 114, 112. Altså, jeg ville så gerne have, at der var én indgang, fordi det kunne i hvert fald få naverne måske lidt mere i bero, men
end mange valg. Kenneth? Ja, jeg kan jo 100% bakke op de forslag, der jeg tager meget gerne imod invitationen til et tættere samarbejde og også en opstramning på, at vi selvfølgelig ikke skal give op og lade være med at anmelde. Og så synes jeg, at hele hæleridelen også fortjener en lidt større opmærksomhed. Og der appellerer jeg jo også til en lidt større indignation fra befolkningens side. Altså hvis man går rundt om, ja, det kan jeg godt afsløre her, hvis man går rundt om hjørnet fra en menu og går ind i en kiosk og kan købe marabuschokolade til 8 kroner eller 10 kroner, hvor der står købt i menu, så kan jeg godt allerede nu afsløre, så er det ikke noget, de har købt på hederlig vis. Og der tror jeg, at der skal vi også alle sammen være opmærksomme på det og involvere politiet i det, når vi ser det. En kort bemærkning fra Claus, og så har vi et spørgsmål. Ja. Jamen, jeg synes, det er så vigtigt, det Kenneth siger. Det er ufattelig vigtigt, og det er blevet nedtonet i alt det her netop hæleri. Altså, det er virkelig noget, som man som borger skal have fokus på. Og måske skulle vi straffe, altså man skulle overveje seriøst at straffe hårdt for hæleri, fordi det er for nemt, at købe billige varer, som alle ved er stjålet. Men en anden ting, jeg lige hurtigt tænkte på, det var, måske skulle man også overveje i nogle af de her butikker, at udgangen var lidt sværere. Altså, hvis jeg tager et sted som Magasin, man kan jo selv blive helt bekymret for, hvis man har fået fat i en eller anden vare, man gerne vil betale. Jamen, hvor er man nu henne, og hvor skal det være? Altså, at man måske overvejer lidt, når man går ind i en butik, jamen, så går man igennem mange gange sådan en stol, eller sådan en vifte, eller hvad det hedder, og måske noget tilsvarende, når man går ud. Altså, det er forholdsvis nemt at forlade en butik, sådan som når jeg lige ser, tænker rundt på de butikker, jeg kommer i. Ja. Altså, det kunne måske også være en vej, fordi det er lidt nemmere, for den svage person, som måske ikke har det store mod til at gå igennem, end at stoppe op. Vi tager lige det. Ja, det synes jeg er en god idé, og generelt har vi det i menu sådan. Vi vil gerne have, det er rigtig nemt at komme ind, og meget, meget svært at komme ud. Så det passer godt med vores koncept. Men man har jo forsøgt med nogle svagere udgange. Man har jo haft nogle udgange, hvor man skulle igennem sådan en rundel. Og det man oplevede, det var blandt andet i Netto, det var lidt voldsommere røverier, fordi det var lavet sammen med det kriminalpræventive råd, for at sige, så forsøger vi det, men det gjorde ikke, vi fik ikke det ud af det, vi gerne ville. Så er der et spørgsmål hernede. Ja, jeg arbejder selv i specialvarebranchen, og jeg vil egentlig godt, jeg har et spørgsmål, jeg vil godt lige kommentere på det, du sagde med, at det skulle være svært at komme ud. Jeg vil nødig arbejde i sådan en form for Fort Knox. Jeg vil egentlig hellere have, at dem, der kommer og handler hos os, at de har en behagelig oplevelse. Det er, altså, det er ligesom grundlaget for, at de også får en god oplevelse. Mit spørgsmål går egentlig på, at den del af specialvarehandlen, hvor jeg arbejder, der har vi tilknyttet vores egne ansatte vagter. Og det vil sige, at vi som personale har de slags kollegaer for os egentlig også. Det skaber sådan et meget dejligt arbejdsmiljø, trygt arbejdsmiljø for os. Og for kunderne er det meget synligt, at der faktisk bliver holdt øje med på den gode måde. Og vi ved også, at hjælpen for os som ansatte er ikke længere væk end et lille tryk på en knap eller en telefon. Har I erfaring med fra politiet? For jeg ved, at de arbejder også tæt sammen med jer. I er der lynhurtigt, de kalder jer til. Har I erfaring med, at vi specielt var branchen måske, hvor vi har vagter, om det giver nogle gode resultater? Jamen altså, jeg ved jo, at blandt andet på Strøget, som jo er efterhånden mere reglen end undtagelsen, at der står en vagt inde i butikkerne på Strøget, det er et fint samarbejde, der er mellem de her vagter og politiet. Men jeg synes jo, et eller andet sted, synes jeg jo personligt, det krænker faktisk mig lidt, at I skal bruge så mange penge på at få jeres forretning til at løbe rundt, som burde være en politiopgave. Så jeg kan godt forstå, hvis nogen væger sig med og skal betale en årsløn på 300-400.000, eller hvad det nu er, de skal have for at stå fast inde i en butik. Men jo, altså erfaringen er rimelig gode, det vil jeg sige, i forhold til de her vagter. Så vil jeg bare sige, i forhold til Fort Knox, bare lige for at få et svar på det. Det er heller ikke det, jeg er. Jeg siger bare, man må bare meget tydeligt tilkendegive, nu har du passeret kasselinjen. Altså nu er du forbi, nu er du ude af butikken, nu kan du straffes for tyveri. Det er sådan set, det er den vinkel, jeg tænker på, og det er ikke for, at I skal være låst inde. På ingen måde, slet ikke. Altså jeg synes, at der er ingen tvivl om, at der kan være steder, nu nævner du Strøget, hvor det kan være nødvendigt med vagtfolk. Men jeg synes, det må være et nederlag for hele vores retspolitik,
hvis vi skulle komme i en situation i Danmark, hvor det ville være en normal omkostning, og her tænker jeg ikke på pengene, jeg tænker simpelthen principielt, politisk holdningsmæssigt, hvis vi kommer frem til en situation, hvor det er ganske normalt, at vi skal have vagtfolk for at kunne drive vores butikker. Jeg tror faktisk også, det er for mange mennesker. Jeg kan godt forstå dig som butiksansat, at du føler, at der kan være en tryghed ved det, men jeg synes, det må generelt betyde det modsatte for mange mennesker, hvis de skal konstatere gang på gang, når de går rundt, bare for at handle på offentlig gade, at så er det nødvendigt, at vi har vagtfolk stående. Så der skulle vi meget nødig komme til. Men desværre kan vi jo også godt se, at når vi er i regionen Hovedstaden, faktisk står for halvdelen af landets røverier og tyverier. På trods af det også, der har flest butikker med vagter, så er det ikke løsningen. Det kan simpelthen ikke hverken stå alene, og det er ikke løsningen. Så de store enheder, ja, de kan måske godt have det, men det bliver ikke en løsning. Kenneth, jeg tror også, det er vigtigt at sige, at selv en privat vagt vil grupper på hærdede bandekriminelle på 8-10 mand være fuldstændig flintrende ligeglade med. Jeg vil også være bekymret for, at det sender et meget utrygt signal til vores kunder. Og så er du jo flink at sige, John, at det ikke er et økonomisk spørgsmål. Det vil jeg jo så gå og påstå, det er. Fordi hvis vi skal bruge en 300-400.000 om året på en privat vagt, så går det fra det lønbudget, vi har til den type medarbejdere, vi hellere vil have mange flere af i vores butikker, og som vores kunder har glæde af. Andre gode råd, forsamlingen er også velkommen til at bidrage. Ja, værsgo. Nu kan man nästan höra vad jag arbetar henne. Det är en svensk verksamhet. Stor. Och jag syns att det är också oss kunder som ska pass på. När jag går runt i min butik så försvinner det filter till bländningsbatterierna, knapparna på vad heter det, K-plädena. Alltså det är bara som om man kan ta i en butik. Och det är ju inte bänne. Alltså jag syns vår samfund också har en mycket märklig mål att kicka på till. Att det är en stor verksamhet. Det drabbar inte någon fattig. Där kan jag sagt att det är det jag har bror för. Så jag syns också att det är ju inte bännerna som går upp. De kommer också. Det gör det. Men det är också andra också som köper de där förbannade varorna som är stjålna. Jag syns det är så trist. Du mener, at der er tættere med en form for moralsk forfald? Det ved jeg sgu ikke, jeg synes. Ja, jeg kan faktisk behandle på dansk. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Fordi så lyder jeg som en sur bitch, kælling, sådan. Og det vil jeg ikke være, fordi de fleste, de har jo styr på, hvad som er mit og dit. Men jeg synes, vi har et ansvar som voksne mennesker i forhold til unge. Og når det er voksne mennesker, som gør det her, så hvorfor skal de andre så forstå, hvad som er mit og dit? Halleluja. Altså jeg er jo fuldstændig enig, som jeg også sagde før, i forhold til, at man er opmærksom på, hvornår der kan være tale om hæler varer. Men jeg vil så også sige som kommentar, min oplevelse er ikke, at det, man sådan kunne kalde det almindelige, simple butikstyveri, at det er stigende. Altså, jeg oplever ikke et generelt moralsk forfald hos vores kunder, eller en manglende respekt for, hvad der er dit og mit. Det vi oplever som problemet, det er det organiserede butikstyveri. Og de er uden for normal moral. Jamen, altså det der er, det er lige trist. Men problemet med det organiserede kriminalitet, det er jo, at prisen for medarbejderen er meget hårdere. Oplevelsen er værre. Fordi hvis det er det simple butikstyveri, og ja, så er jeg enig, at vi kan godt være enige om, at der er måske moralsk forfald nogle steder. Men jeg vil så sige, altså den hårdhed, altså det var anderledes at gå hen og tage en ældre borger i, hov, kan du lige, og de siger undskyld og så videre. Men det her med, at man er bange på forhånd, fordi man kan se, hvad det er for en type, man skal hen og konfrontere, og som man jo ikke skal konfrontere, men måske har allermest lyst til, fordi man også har det her store ansvar for det sted, hvor man er ansat. Altså, jeg må bare sige, at ja, det er trist, at vi er kommet dertil. Og en afsluttende bemærkning til dig, Claus. Jamen, jeg synes jo netop, det er organiseret kriminalitet, og jeg kan ikke lade være at gribe endnu en gang det, som Kenneth sagde. Vi skal være bedre til, som borgere,
ikke at lade os lokke med, at vi kan købe nogle billige varer rundt omkring. Det er simpelthen helt afgørende, fordi det skal jo afsættes, det her organiseret kriminalitet. Og hvis det er lidt afsætteligt, jamen så er der altså en stor risiko for, at det her fortsætter en uendelig. Så det er det, vi kan gøre. Men ellers vil jeg sige, jeg vil meget gerne også være med til at påvirke det, jeg kan på de kanaler, for jeg synes, det er helt, helt utilstedeligt, at vi i Danmark har en branche, som er så presset på noget, som jo ligger så fjern for et retssamfund. Og jeg vil i hvert fald afslutningsvis sige, at jeg er meget, meget glad for den tilkendegivelse, der er kommet både fra Claus og Mette omkring at arbejde for, altså fælles arbejde for i forhold til det politiske system, at de, der bliver taget for i forbindelse med røverier og store organiserede tyverier, at de kommer ind og sidder med det samme. Det har forhåbentlig en præventiv virkning, at der umiddelbart sker noget. Og den anden ting, som jeg også vil tage med herfra, det er, at jeg tror, vi skal lægge et stort pres på en kommende justitsminister for, at den indsats, ekstraordinære indsats, der er i gang, at den bliver forstærket, og ikke mindst i forhold til hælerne, som man siger, ingen hæler og ingen stjælere. Tusind tak for jeres bidrag til debatten her i dag. Tak for spørgsmål fra forsamlingen, og tak fordi I ville være med til denne her debat. Jeg håber, I må have en fortsat god eftermiddag på Folkemødet.